sindssygt. Der ligger en spejl over 30 kilo. Den er godt nok trummet tyk. 30,5 kilo. Taget lige før gydningen. Ny dansk rekord i Frankrig. Ja. Jeg skulle ikke have haft målbånd med. Jeg har ikke engang målbånd med. 30,5 kilo. Lad os få den i vand igen. Sådan. Lad os gøre det. Den er jo ved at dræbe sig selv med den vækst, den har der. Den kan ikke lide at være på land til en stor fisk. Oi. Med rovn og hele lortet. Det er 30,5 kilo. Fy for satan. Prøv at se en gris. Øj, hvor er den stor. Nøj, hvor er den store, mand. Sætter ham ud. Okay, for en stor, Jensen. 30,5 kilo. Er det sindssygt, det her? Ja. Hjernen er død i munden også her. Ja. Øj, kæft, den er død. Hvad siger du selv, Vindmer? Fantastisk.